sidste gang, det var det der 63 halvøjse. Ja. Nu er vi 180. Men. Stadigvæk surround sound. Hele vejen rundt. Lyd. Lige pludselig så føles det som om, der står en violin lige her og spiller dig lige ind i øret. Åh, der er en fløjte. En obo. To klarinetter. To fagotter. To horn. To trompeter. En trombone. En tuba. En kontrafagot. En basklarinet. En pauke. En percussion. 10 violiner. 4 bratscher. 3 celloer. 2 kontrabasser. 4 lille letmælk. En harpe. En dirigent. 3 au. Hele Sjællands symfoniorkester. Alle de gule pladser, det er dem hernede. De lilla, det er midten. Så er de blå deroppe, der er allerøverst. Jeg har selv placeret mig her. Række 4. 12, 10, 8, 6, 4. 5 sæder til mig selv. Så kommer vi op til de lilla pladser. Det er heroppe, man lige har overblikket. Jeg sidder sgu også meget godt her, ikke? Lasse, hvor skal du sidde? Hvis nu vi siger, at du har købt række 8 på balkonen. Vi siger plads nummer 23. Så er det altså det her, du kommer til at se. Hvis du ikke kunne få en barnepige, du har sådan en eller anden 12-13-årig dreng. Counter-Strike-pladsen. Der er en lille mikrofon her, han får et headset på, så kan han sidde og sludre med drengene. Frag. Oh, han er løbet til højre. Ikke for højt, husk det. Det er også, se, hele huset er et instrument. Normalt så tænker man, okay, bagerste række, helt ude i siden. Ja, men prøv lige at se det her. Og der kommer surround sound. De her pladser er ledige. Alle de her lyseblå pladser, de er ledige. Det er alt det her. Det er altså cremen, der sidder her. Prøv lige at se det her sted. Det er jo for sindssygt. Hvor er det svedigt, at drengene skal spille herinde. Det bliver altså fedt, det her. Hold kæft, hvor bliver det fedt.